Velkommen til Oles Nytårsfyrværkeri 2010. Håber I får en fantastisk oplevelse. Oj! Så er det skudt i gang. Hvis man bliver bange, må man gerne gå ind. Okay, jeg går bare nu. Yes! Ja. Hvad er det? Nu kommer en raket, så skal I kigge op i gang. Lige om lidt. Men først når den er kommet op. Du skal stå med mig. Nej, han skal stå med mig. Vi står lige heroppe, og ikke nogen røg, det må være nogen glemme. Så kigger vi op. Det er ikke en puse, vel? Kig op, dreng. Øj, Magnific! Øj, kommer den ned. Tempo 4. Ej, det er dejligt for ørerne. Er det dejligt? Hold dine ører. Og igen. Og igen. Det er sådan en, der væltede sidste år, skød og sønder sammen. Øj! Øj! Hvis den vælter herovre mod... Nej. Så galt. Det går så galt. Vi har det over det hele. Det var lige før den havde de slag. Jeg kan godt lide det. Jeg har på ørerne. Men det kan meget hænge sådan en lag, som lige lå fra 1864. Sætter Jens' fødselsdag lidt i perspektiv. Det er ikke kun voksne. Så, jeg også Katrine. Hold mig på ørerne. Hold mig på ørerne. Nej. Hvor lander den? Den tror jeg ikke. Jeg kan se den. Nej, bilen er på bilen. Bum. Der er en bil med den. Skal jeg hen? Ja, du er blevet ringet op en mand, der nu. Øj! Hvor mange lønner har du? Og her er den sidste. Øj! Le Grand Finale! Grande finale. Ricardo! Jens, han har fødselsdag, 36 år, det er han. Jens, han har fødselsdag. Og her er vi sponsor. Ja, sponsor på. Det er nødvendigt med de her priser. Yay! Øj! Ja! Øj! Øj! Og der er ikke en jogger. Nu er en mand mindre. Bum. Tak for show! Tak for show. Tak for show! Håber det var godt. Det var rigtig flot. Det kommer igen til.